Ja, så er vi klar endnu en gang her fra FDM. Ja, hvad hedder det? Jyllandsringen hedder det faktisk. FDM Jyllandsringen, hvor man i de her to dage, tirsdag og onsdag, nominerer de i alt 5 biler ud af 31, som på et eller andet tidspunkt, en af dem får titlen Årets Bil i Danmark 2016. Det sker faktisk den 26. november, så det her det er den første udvælgelsesproces. Og lige foran os, der står Mette Lolholm fra Mini, blandt andet, og BMW i øvrigt også. Og når jeg har valgt lige præcis dig, Mette, til denne her snak, så er det fordi, at Mini i min optik er så specielt med den her nye Mini Clubman, at den måske godt kunne kandidere til titlen som Årets Bil i Danmark. Det er meget, meget svært, tror jeg, for de fleste journalister i år, fordi der er ikke nogen indlysende kandidat til den her titel, men Mini'en kunne være en af dem, fordi i hvert fald i min optik er den et usædvanligt vellykket design. Nu har jeg sagt det. Hvis du skal supplere, hvad mener du, der skulle være lige præcis årsagen til, at Mini'en skulle blive Årets Bil i Danmark i år? Jamen altså, Mini'en er jo nu et reelt alternativ til en familiebil. Der er god plads, den ser hammerende godt ud, den kører rigtig godt, den har de her klassiske Mini-dyder, den her go-kart-feeling, som Mini er så kendt for. Den er meget brændstoføkonomisk, kommer i forskellige motorer, i øvrigt til gode priser, så derfor så er den bare en reel kandidat til Årets Bil. Og det der med, at den kører fabelagtigt godt, det fik jeg syn for sagen for i går, fordi der var jeg ude at køre i den på Jyllandsringen. Jyllandsringen er sådan en slags Mickey Mouse-agtig bane. Det er ikke en racerbane, hvor man kører meget, meget hurtigt. Og der er den altså simpelthen formidabel, når man skal gennem kurverne. Den kører mindst lige så godt som den lille Mini, som jo altså også er kendetegnet ved fabelagtigt gode køreegenskaber. Og så er den jo designet af en dansker. Ja, det er den er dansk. Designet af Anders Warming, som er Minis øverste designchef, som jo, som du siger, er dansker. Så den har, man kan sige, det tyske mekanik, men den har dansk design. Og dansk design, det er jo noget, som jeg i hvert fald synes, at man også måske skulle præmiere ved den her lejlighed. Det er jo ikke så tit, at vi har danskere på sådan en position overhovedet. Og lige præcis design er jo det helt afgørende omkring en Mini. Fordi ret beset, hvis man ser på sådan en bil som sådan fire hjul og noget imellem til at få dem til at hænge sammen, så er det jo det, der bliver placeret, det som får dem til at hænge sammen, som vi i virkeligheden alle sammen forelsker os i. Når bilen sådan i øvrigt opfylder de der ting, vi gerne vil have, så er det designet. Man skal have lyst til at sætte sig ind i sin bil og køre. Det er noget af det, som Anders Warming, han meget ofte har fremhævet, når jeg har haft lejlighed til at tale med ham. Det er, at man skal have lyst til det. Den skal stå derude på vejen, når man kommer ud til den, skal man være glad, fordi man sætter sig ind i den der bil. Og det tror jeg ærligt talt, man vil være, når man skal ud og køre en Mini, hvis det er sådan en, man har anskaffet sig. Og prismæssigt kommer den øvrigt til, når den nu havner på det danske marked og lande et eller andet sted, hvor de fleste kan være med. Har du prisen allerede nu? Ja, altså startprisen er 336.000. Så det så er nemt, er det. Sådan kan man få sådan en bil, som der holder der i baggrunden. Men nu skal den jo altså lige i første omgang nomineres, og det må vi jo se kommer til at ske. Her senere i eftermiddag, til jer der måtte ramle ind i og se den her udsendelse, når den er live, så kommer der altså en live udsendelse et eller andet sted omkring ved 2:30-tiden her over for FDM Jyllandsringen, hvor vi jo altså fortæller, hvilke fem biler, der så er blevet nomineret til titlen som Årets Bil i Danmark. Og den endelige kåring finder sig sted ved en festlig seance i København i øvrigt den 26. november. Så vi må se, om Mini'en den kommer i mål. Men tak for snakken nu i hvert fald, Mette. Selv tak så.